Jamen, jeg vil godt sige velkommen til Limegården. Og Limegården drives af Janni og Martin Fisker. Og vi har 400 køer og 500 hektar jord, vi driver korn og majs og græs på. Og her har vi ca. 200 hektar græs, som vi har vores kære vogn til at hjælpe os med. De flere knive, vi har fået i vognen, det gør, at græsset er kortere og gør, at vi nemmere, når det kommer hjem i stakken, meget nemmere kan trampe det. Førhen brugte vi 2 traktorer. Nu bruger vi kun 1 traktor til at trampe det, og vi får trampet det bedre. Og der er ingen tvivl om, at køeren kan optage fodret lidt bedre, når græsset det er kortere. Så for os har det kun været en succes at have den vogn på prøve. Udover at den her vogn her, den er flere knive i, så er han også bedre til at gøre sine knive rene. Vi havde samtidig lidt døje med, at der var jord i kniven, og vi selv skulle ud og gøre kniven rene. Her, der holder han altid kniven rene. Vi er meget glade for det. Selvom at systemet er udstyret med flere knive, og vi forventede, at der skulle mange flere hestekræfter til på traktoren, så har det vist sig med det nye drivsystem, at vi tror ikke, der skal flere heste der. Det nye ved den her vogn er også, at fronten på vognen den kan køre frem og tilbage. Det gør, at vi har mere kapacitet i vognen, og det gør, at den trykker det lidt bedre, når vi læsser det. Og så har vi en hurtigere aflæsning i og med, at den lige trykker det fremad. Derudover så med drivlinjen med den nye rem, den er vi altså utrolig glade for. Når vi kører, så har vi for det første en større kapacitet, men når vi møder en klump i græsset, så sætter han sig aldrig. Vi er også glade for pick-up'en, hvor den følger hastigheden fremad, så den kører langsommere, hvis vi kører langsommere, og kører hurtigere, hvis vi kører hurtigt. Det giver et mindre slid, men det giver også en større kapacitet. Vi har taget 65 hektar på 8 timer, og i sådan en skår med 14 meter bred, der kører vi 20 km i timen, når vi samler det op. Og det er dejligt at kan tage det så hurtigt, så får vi hurtigt komprimeret ensilagen til en god kvalitet. Réussissez avec Peutinger.